Hejsa og velkommen til gruppe 4's træningsprogram. Yes. Jeg hedder Siv. Benji. Jens. Og Pernille. Og derudover så er Emilie og Mads også i vores gruppe. Men de er til træning. Ja, Ja. fordi vi er så aktive i Yep. idrætsklassen. Så værsgo, nyd vores video med det, og Ha' det pissefedt. yes. Super. I denne øvelse benchviser om lidt, der trænes den tohodede armbøjer, også kaldet biceps. Med biceps arbejdes koncentrisk, når bench løfter flasken op mod hovedet. Og triceps, der arbejder sig ekscentrisk, når armen strækkes igen. Okay, så den tohodede armbøjer, den starter om i skulderbladet, hvor den er todelt, og så løber den på forsiden af overarmen, og så fæster den sig i 2 sener på underarmen. Og den gør så, at albuen den kan bøjes, ligesom når Benji han laver sin øvelse, sådan der. Ja. Og musklen den fæster så nede ved spolebenet og albuebenet. I denne øvelse, som Mads demonstrerer lige om lidt, der trænes den trehodede armstrækker, også kaldet triceps. Når Mads sænker sig ned mod jorden, så arbejder sig ekscentrisk med triceps, det vil sige, at den strækkes ud, mens når han hæver sig op igen, der arbejder sig koncentrisk med triceps. Den trehodede armstrækker, den udspringer i 3 dele. Bagpå en der ved skulderbladet, bagpå skulderbladet som Benji viser, og 2 oppe ved over starten af overarmsbenet. Og så hæfter den igen nede bagpå albuebenet. Yeah. Den trehodede armstrækker, den udspringer af 3 dele, hvor den ene del den er omme der bag ved skulderbladet, som Benji viser, og de 2 andre, de starter bag på overarmsbenet, deroppe hvor Benji viser det, og så hæfter musklen igen nede bag ved albueledet. Og så bruges det til at strække albueledet, og den kan også bruges til at være med op i skulderledet, hvor den er med til at føre overarmen med. Denne øvelse, som Emilie demonstrerer lige om lidt, der trænes rygstrækkerne. Når Emilie hæver sig op, så arbejdes der koncentrisk, det vil sige, at musklen trækker sig sammen. Hvorimod, når hun hæver sig ned igen, så arbejdes der ekscentrisk, fordi at rygstrækkerne strækkes ud. Rygstrækkerne er faktisk nogle af de allervigtigste muskler i ryggen. Og rygstrækkerne den kan du lidt mærke i lændregionen, hvor de går ud på begge sider af tårntarmen ned langs rygsøjlen. Rygstrækkerne kan udspringe fra korsbenet og hoftekammen, så løber de hele vejen ned til rygsøjlen, eller ned ad rygsøjlen, med små og store muskelproportioner. Og så kan man bøje rygsøjlen, ligesom Emilie gør det, og man bøjer den bagud, så kan man bøje den til siderne, og det er det, som de her rygstrækkere hjælper sig. Og så stabiliserer de samtidig ryggen. I denne øvelse, som Siv demonstrerer, der trænes den store brystmuskel. Den store brystmuskel, den udspringer fra brystbenet, kravebenet og de øverste 6 ribben. Den fæstner så på den øverste del af overarmsbenet. Når Siv sænker sig ned mod jorden, så arbejdes der ekscentrisk med den store brystmuskel, hvorimod når hun hæver sig op, så arbejdes der koncentrisk med den store brystmuskel. Når hun så hæver sig ned og står stille på midten, så arbejdes der isometrisk og dermed statisk. Den store brystmuskel den aktiveres i mange idrætslige bevægelser, f.eks. kast. I denne her øvelse, som Pernille vil demonstrere lige om lidt, trænes deltamusklen. Deltamusklen udspringer fra skulderbladet og den yderste del af kravebenet og fæster på den øverste del af overarmsbenet. Den midterste del af musklen løfter overarmen ud til siden. Den forreste del kan føre den løftede arm fremad og rotere armen indad. Den bagerste del fører armen bagud og roterer armen udad. Og når Pernille hun hæver armen, arbejdes der koncentrisk, og når Pernille sænker armen, arbejdes der ekscentrisk. Musklerne benyttes i blandt andet løb, som Mads vil vise lige om lidt. Yes.
Hasemusklerne består af 3 muskler, som udspringer fra hoftebenets underside og bagside, og så hæfter det med 2 kraftige sener på underbenet. Og når Mads han løber, så kontraheres hasemusklerne hver gang han bøjer knæet, og så arbejder han musklen ekscentrisk, når han så sætter benet i jorden, altså strækker knæet igen. Ikke? Spurt. Kan benyttes blandt andet til afsæt, som Benji vil vise. Og for at fortsætte fra før med hasemusklen, så hasemusklen bruges til at bøje benet i løb, men den øvrige knæstrækker bruges derimod til at strække knæet i løb eller spring. Og bruges også til at bøje hofteleddet. Og den 4-hovedede knæstrækker udspringer med 1 hoved på forsiden af hoftebenet, som Benji viser. Og 3 hoveder fra lårbenet. Og så samles de alle sammen i en sele. I denne her øvelse, som Jens demonstrerer lige om lidt, der trænes den lige mavemuskel. Den lige mavemuskel, den udspringer fra brystbenet og de nederste ribben og fæster sig på forsiden af bækkenet og skambenet. Og når Jens han trækker sig op, arbejdes der koncentrisk, og når han trækker sig ned, arbejdes der ekscentrisk. Ja, tak.